Hi Sabina, willkommen zu den H-Vlog. Idee der ist dann, at jeg skal ud og springe faldskærm. Og klokken, den er 4 om natten, fordi jeg ikke kan sove. Jeg er fucking spændt. Fucking spændt. Jeg kan ikke fucking sove. Klokken den er 4, og jeg kan ikke sove. Hvad sker der? Jeg er sådan skidespændt. Jeg kan bare ikke falde i søvn. Jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skal gøre. Men jeg prøver at lægge mig til at sove nu. Så velkommen til den her vlog. Og intro. Jeg vil råbe mega højt lige nu, men det kan jeg ikke, fordi de andre de sover. Så intro. Oh my god, jeg kan ikke sove. Oh my god, jeg kan ikke sove. Og sådan er det. Det er måske en lidt underlig en intro på den her video, så jeg kan se mig selv. I kan nok ikke se det, fordi der er blitz på hele lortet. Jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg kan ikke sove. Og jeg glæder mig. Åh, for helvede, der er myg. Au. Jeg vil prøve at lægge mig til at sove nu. Få lidt ro på. Så ja, vi ses i morgen. Jeg kan også se, at det begynder at blive lyst udenfor igen. Så jeg må hellere til at komme i seng. Vi ses. Hej. Jeg har en dårlig nyhed, gutter. Hvad så? Det er aflyst. Seriøst? Hvad så kan man ikke kende mere ham? Ukser, de sidder lige deroppe. Han er ukser. Han er med mokker med det. Nå, men nu er vi på vej til Esbjerg. Hele bundet. Og der skal vi vist kigge på sådan nogle både. Okay gutter, nu er vi lige kommet til Esbjerg Havn. Og I får båden at se lige om lidt, og der er sådan noget hyggelig musik i baggrunden. Og det lugter af pølser. Nå gutter, jeg kan se, at min mobil den har 7% tilbage, så vi ses, når jeg kommer tilbage til bilen, fordi der har jeg nemlig en oplader. Det kan godt være, det er lidt forvirrende for jer, men det er sådan, at faldskærmen i dag det blev aflyst, og faldskærmsmanden han har ringet til os igen i dag og sagt, at det vil blive i morgen kl. 10, så det håber vi på, men de har jo lovet regn, så jeg ved ikke, om det bliver til noget. Nu skal vi over til min onkel, for at Lislottes mobil den skal repareres. Og, men jeg tror, jeg vil slutte den her vlog af nu. Tusind tak, fordi I har set med. Det har været en fornøjelse. Vi ses i morgen. Jeg skal springe faldskærm i morgen kl. 10. Så tak, fordi I har set med. Vi ses i morgen. Hej hej.